Bølle. Hvad så din drønner? Er det sjov ballade? Er du til sjov ballade? Hva? Kille, kille, kille. Kille, kille, kille. Du skal passe på, din mor ikke kilder. Vil du gerne have fat i fars telefon? Hva? Vil du gerne have den? Vil du gerne have den? Haps. Den er dejlig våd. Din lille røver.